Når skraldemanden henter affald ved de nedgravede affaldsstationer, skal der være frit omkring affaldsbeholderne. Stiller du stor skrald tæt på beholderne, kan skraldemanden ikke tømme dem, og han kan ikke tage stor skrald med i bilen. Biler skal parkeres med god afstand til beholderne. Kun når der er fri bane, kan skraldemanden løfte beholderen op og tømme den. Har du stor skrald, kan du bestille afhentning på horsens.dk. Stil dit stor skrald på fortorvet, hvor du bor, på den valgte afhentningsdag. Så kommer vi og henter det. Affaldet må ikke stå i vejen for fodgængerne. Tak for hjælpen. Med venlig hilsen, Horsens Kommune.